Og så alle sammen, velkommen. I dag har vi fået fat på de her cheeseburger chips. Det har vi bare set. Det er faktisk cheeseburger chips. Ja, men vi kan se der. Står ved sæt. Cheese. Jeg kan faktisk godt lide det står ved sæt. Det er swag. Men jeg får fat i de her all-in chips. Hvad fuck står der med cheeseburger? Alpacats. Ja, der er giftigt. Alpacats. Det er også lige bare det der er. Ej, der er sådan, det er lidt fedt, der er sådan en kugelbaggrund. Har I været af det? Hvad? Der er sådan en kugelbaggrund. Det er sådan en baggrund for sådan en computerskærm. Ja, okay. Nu går det til... Nå, Jørgen. Er klar? Tag en. 3, 2, 1. Det smager virkelig af ristet løg. Altså, de skulle da gode, Ja. Det smager cheeseburger virkelig sådan her. Det smager... Nej, det smager måske lidt af McDonald's. Hvad? Det smager lidt af McDonald's. Ej, det smager cheeseburger på McDonald's. Jeg vil kun have en cheeseburger uden cheese. Fuck din uge. Faktisk ok. Hvad? Faktisk ok. Ud af 10 vil så give dem. 8. Hvad? 8. Det vil jeg også. 8 eller 9. 8,5 tror jeg. 8 kvart. Jeg synes, Det bliver lige en lille jeg synes ikke, video det er her. sådan helt perfekt, men det er fint. Så smager den også bare lidt af cheeseburger. Jeg synes, det smager lidt mærkeligt på en eller anden måde. Lidt underligt.